sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire. Nyborg Gamer her med endnu en video, og i dag der er vi kommet på ferie, og det var det, der hed Slette Strand, som jeg har snakket om i mine tidligere videoer. Og vi er lige på en gåtur, mig og Janne, og de to, der hedder Ena. Ja, det er så mig. Og så er der, hej, og så er der Lasse og Christoffer, der går helt deroppe i den anden ende. Eller lige her. Her han, og jeg kan endda zoome ind på dem. Og vi er på vej op i en kiosk. Og ja, hvis det ryster lidt, så er det på grund af, at vi går, og det er svært at holde et kamera. Lasse, hvad hedder byen deroppe? Ja, hvad hedder byen? Fortæl lige det. Hjortdal. Hjortdal. Vi er på vej op i Hjortdal-kiosken. Hjortdal-kiosken. Og der er omkring en kilometer lidt mere til. 2 kilometer. Sådan cirka. Fra Slettestranden deroppe. Fra Slettestranden. Jeg tror, jeg kommer til at filme en masse ned fra Slettestranden og... ja, fra Slettestranden og hvad vi laver i løbet af dagen og sådan noget der. Ja, og fra vores lejligheden. Vi filmer ind i kiosken også. Og vi filmer ind i kiosken, så ja. Så jeg holder eller pause lige, og så kommer jeg tilbage lige om lidt. Og så er vi næsten... Ved at være på Slettestranden. 2 minutter tilbage, så er vi dernede. Jep. Og I kan også... Det ligger sådan... Vi har fået handlet. Det ligger... Ja, prøv at vente. Det ligger lige sådan et stykke deroppe af. Ja. Jeg har fået cola og smøger. Og så købte jeg det blandt selv slik, I så. Ja. Hvad har du købt, Lasse? Ja, så købte du en... Og så smøger. Og hvad købte du lige stå for? Selvslæg cola, og Chris købte smøger. Ja, Lasse købte også smøger. Og jeg købte også en soda, en Mountain Dew, hvis der er nogen af jer, der kender dem. Og lige dem. Og yep. Hvad købte du med? Smøger. 2 pakker smøger. Hvad for nogen? Grønne Viking. Ja, hvad? Hej! Hvor lang tid har det sådan? Ja. Og vi har gået sådan cirka en time. Og hvor lang tid er det sådan cirka taget dig, Lasse? Det er en time at gå derud og så tilbage. Som I kan se, den vej, hele den vej, jeg har gået, som jeg filmer nu. Og så den vej skal vi gå. Og så kan I se de der gule hytter deroppe, eller gule sandfarvede hytter. Det er deroppe, vi skal være. Yep. Prøv lige at sige det der igen. Så kan du tage med din... Hvis du gerne ville have haft noget Kenneth Goebel fra Karls Mindekollegiet i Nyborg. Hvis du gerne ville have haft noget sodavand eller noget slik eller nogle smøger eller en lighter, kunne du have taget med selv. Vi har ikke købt noget med til dig. Så jeg håber, du ser videoen. Yep. Og så kan I se, ja, sådan lidt natur, jeg filmer sådan lidt... Det gør jeg heller ikke. Jeg filmer også. Og så kommer vi lige om lidt forbi et busstopsted. Stort set. Ja. Det er også, at man ikke kan holde og gå ned til noget natur og kigge. Og så er vi ved at være hjemme ved vores feriested igen. Det er skønt at være der. Ja. Og jeg skal sove i ske med fede værelser. Han skal ikke sove decideret i ske med mig. Vi har nogle fede værelser. Jeg bor på værelse med en masse piger. Yep. Det kommer vi også til. De bor på stuen, jeg bor på første sal. Jeg bor lige over. Ja, nok ja. Nej, jeg bor nede i den anden ende af dem. Undskyld. Vi kommer til at vise vores, regner jeg med, måske også hendes. Ja. I hvert fald inden, hun skal sove ikke, nok ikke ved de andre. Nej. Tænker jeg lidt, men inde i selve lejligheden. Det er min terrasse at få lov at kigge med ud over. Ja, ud over det hele. Og de snakker mærkeligt snak deroppe foran os. Ja, de... Lasse, har du ikke noget godt at sige til YouTube? Altså, jo, I skal tjekke min kanal ud, for jeg har tænkt mig at lægge noget nyt content op. Hvad hedder det? Weird Danish Gamer. Der er sikkert mange af jer, der kender det, fordi jeg kender ham, fordi han har været med i min video før. Han har været med i din bil boost challenge. Ja, præcis. Hvor jeg filmede? Hvor? Ja, det var der, du filmede. Ja, det var mig, der filmede. Og hvad står du af i? Hvad står du af på hvad? Jeg kender jo godt YouTube. Jeg kender jo godt de gamers, vi snakker. Jeg har set... Vi snakker... Jeg har set de videoer, Lasse har lagt. Vi snakker om Lasse, men okay. Jeg har set de videoer, og så filmer jeg lige lidt den her vej mod mig selv. Så ja. Hvis gamers stadig er sådan rystende, så er det på grund af, at jeg stadig går og holder det i hånden. Så ja. Og vi er hjemme lige nu. Stort set, så vi filmer en. Vi skal lige pause, Benjamin.
fordi der går lige, der er lige nogle mennesker der, der nok. Så er vi tilbage igen, og vi er nærmest ved at være ved kiosken. Ja, den hedder Jordal Købmand. Ja, Jordal Købmand. Åh, dog langt ude på deres huskes mark. Jep, hvis man kan se det på grund af for det der skilt, der er lige foran. Det er det der hejtænd skilt. Det er ikke hejtænd, det er sådan nogle træer. Ja. Ja, vi har gået 2 kilometer det hele. Fedt. Og så skal vi gå 2 kilometer igen. Det giver 4. Nå, nej. Ja, det var mærkeligt. 2-10. 2-2, det vil give 4. Ja, det er fandme. Hej, Lasse. Dag. Hov. Weird Dance Gamer her. Nu skal jeg så også lige... Skal Weird Dance Gamer? Ja, det ved jeg. Ja, det er Weird Dance Gamer, som... Ja, han har nok holdt en meget stor pause fra YouTube. For han ikke kan finde ud af noget. Og lægge op, altså. Så nu går vi ind i kiosken. Wow, den er lille. Jeg skal have en lille smule til hjemturen. Jeg skal have noget at drikke. Hvad skal du købe her? Hvad køber de her? Vi køber bland selv. Jeg skal have noget bland selv, slik. Til hjemturen, så vi kan dele med jer. Ja. Det er sådan lidt en meget lille kiosk, det her. Så den er ikke særlig stor. Og hvad har Lasse på gang i hernede? Hvad har du at sige til, du vil købe? Eller hvad? Jeg kan ikke sige, at jeg er i gang med at plyndre butikken. Ja. Jeg er fandme tørstig. Han køber hele butikken, siger han. Nå. Jeg har ikke plyndret den. Der er forskel på at købe og plyndre. Ja, det ved jeg godt. Det vil være en meget sjov video. Jeg skal til at sidde og redigere i den, når jeg kommer hjem med alle de videoer, jeg får lavet. Skal du bare købe det der samtidig? På et eller andet tidspunkt. Nå, jeg ved ikke rigtigt, jeg skulle egentlig kun købe. Smøger. Kan du se her, hvis du filmer ned i, så kan I se det slik, jeg har købt? Ja. Og skal jeg ned og have en sodavand? Nå, kan jeg også filme, hvad du har fundet indtil videre? Ja, jeg skal have karamelkugler. Karamelklodser. Ja. Karamelklodser. Jeg skal stikke ned over fjesen. Han er ved at tage de der karamelklodserne og så... jeg støder brøvel. Vente. Hov, det der tror jeg, vi lige klipper fra et eller andet sted. Nå, Jenna skal ned og have sjovt vand. Jeg skal have et eller andet koldt at drikke. Skal du ikke også have noget, Bente? Jeg har min 2 liter så hjemme, men... Skal du ikke have noget med? Det finder jeg lige ud af. Hov, der står... Lige, jeg filmer bare lige lidt imens. Der står jo ikke, hvad tingene koster. Nej, det kan jeg se. For du kan få monster også. Jeg kunne se noget igen. Nå. Har du smagt den nye X-Factor Honey? Nej, ikke endnu. Den er faktisk god. Hvor står Red Bull af det her? Den er helt stor. Hvad vil du sige? Hej. Okay. Ja. Er det godt at være på ferie? Vi er lige kommet afsted, så jeg har ikke rigtig noget, jeg skulle have sagt til dig. Men... Ellers? Men er det godt at være hjemmefra? Ja. Har du smagt den der lyserøde Nicoline? Nej. Men ja, jeg tror... Her sover jeg, og så sover jeg sammen med en eller anden, jeg ikke ved, hvem er, en eller anden, som jeg ikke bryder mig om. Men det er så mit værelse, at I kan komme med ud og se toilettet også. Så kan I se her. Der har vi et sofa-sted, og der er en sofa her. Og et tv. Meget og lille. Et køkken derovre. Og der er så ikke særlig meget lys, men her har vi så et lille bitte toilet. Og jeg ved ikke lige, hvad der er den kvaliteten på lys eller på badeværelset. Nej, det er meget dårlig kvalitet, ja. Fordi det er sparepære. Ja. Så kan vi gå ud på vores lille altan. Og så kan I lige få en filmningstur derude. Ja, lige 2 sekunder, så lukker jeg lige her. Så kan I så se vores store ydmyge altan, den er faktisk dejlig. Så kan I så se ud over det hele, du filmer bare ud over det hele. Så kan I så se, det er så her, jeg bor. Så tænker jeg, at vi kan gå ned til dig. Yep. Så kan jeg filme. Eller så kan du filme, imens du går derned. Og så lukker vi lige her. Jeg tror lige, jeg gør sådan der. Og Christoffer, og her så Benjamin. Ja, mig. Og skulle vi gå ind til ja. De to der, det måtte vi godt. Det måtte vi gerne. Der er endnu Daniel og... Herinde, der sover Mikkel, og der sover Daniel. Det er så her, de... Og han ville egentlig have vist jer en ting, som jeg ved ligger lige der, og gætter jeg mig til, og den han ville have vist jer. Men nu viser jeg den, for jeg vidste, jeg måtte vise jer den.
Så, ja. Og her har jeg så det ydmyge toilet. Ja, som der ikke er noget lys. Det er et handicap-toilet. Og vi kan lige tænde, men det blev lyset ikke bedre af. Ikke helt. Så jeg tænker egentlig, at vi bare slukker. Ja. Og gå videre. Og så her, her er der spiseren, det er ligesom over ved det andet, men her, vores... Og her, når han kommer over og siger hej herovre. Det er bare YouTube, godt. Det var bare lige det, fordi jeg filmer faktisk lige nu. Så vi kan lige se noget af en lille Yu-Gi-Oh! Turnering, eller kamp hedder det sådan. Og her er der så et toilet mere. Nå, hvordan ser han kort ud? Jeg tror, han håber på, at det ikke ender som det plejer. Og så går vi lige over og filmer Lasses kort. Er det god kort eller dårlig kort, du har, Lasse? Det er fint. Hvad så? Begge sæt, vi spiller med. Så kan vi kigge ind her. Der har vi så også et toilet. Det er, du behøver sikkert tænde, fordi du har set en kasse. Jeg ved ikke. Ja. Så her er det så Mike, kan jeg se. Og Dalien. Og Daniel. Den anden Dalien, vi har to Dalien, og der bor her. Så er der køkken her. Ja. Her er der håndklæder, mikroovn, så er der det her, du mener. Så er der et køleskab, hvor Lasse og Chris har stillet sig sodavandet. Så yep, er der en køleskab, og så er der her og der. Har du noget bestemt at sige til videoen, Kenneth? Hvordan det går i Yu-Gi-Oh! Eller sådan et eller andet, og hvordan det er været her indtil videre? Åh, fint! Rav, vil du sige hej hej til den her video? Del af kroner. Hvad er det? Dag. Okay. Så er din måde at sige farvel på, hun var det. Altså, der er ikke så meget at vise, men det er de klip, jeg har. Der kommer forskellige klip i den her video, og... Ja, der kommer forskellige klip i den her video, som jeg har sætter sammen, men så laver jeg flere videoer herfra, så det er den første indtil videre delen af... Er den her blog, jeg laver herovre, som der kommer fra hele ugen af. Men der finder jeg ud af forskellige ting. Måske også lidt senere, hvor vi måske skal ned til stranden, og så ved vi ikke så meget endnu, hvad vi skal. Så ja, det var bare alt fra den her del af videoen i dag indtil videre. Men det finder jeg ud af, om det bliver slutningen på videoen eller ikke i dag. Men jeg tror, jeg filmer lidt mere senere, så vi ses i næste klip. Så er jeg tilbage igen med det sidste klip, og står nede ved stranden. Og ja, så filmer vi lidt fra stranden af, men lige nu filmer jeg mod mig selv, hvis man kan se mig selv ordentligt. Og så filmer vi bare lidt rundt omkring ved stranden. Og skal bare sørge for, at der er virkelig mange mennesker og sådan noget. Ja, hernede. Og så skyper vi med en god veninde, der hedder Helene Jørgensen. Som også laver YouTube. Og hun hedder Helene Rorte. 1995 på YouTube. Yep. Så ja. Så gå ind og følg hende. Hun laver nogle mega fede altså, videoer med lige, Sims. Vil du lige sige hej, Helene, her? Hej. I kan sikkert ikke høre det så godt, fordi det er på telefon, jeg skyber, men det er Helene. Yep. Så ja, det er sådan lidt, og så er det bare afslutningen på videoen hernede fra, eller fra i dag af. Så vil jeg da komme ind fra i morgen, og så resten af ugen. Og hver aften afslutter vi på stranden, mig og Benjamin. Så I kan få flot strand at se, så det bliver afsluttet hver dag på stranden. Og så vil jeg lave et fedt formnæl til jer derude. Og så lave måske finde ud af et eller andet med lydklip og sådan noget. Eller alle mulige lyde i videoen og sådan noget, hvis jeg kan finde ud af det. Jeg har gjort det i min Skyblog-video. Så ja. Det er bare, at det var alt for i dag, og så ses vi... Ja, jeg kan lige vende. Så ses vi i næste video. Vi ses! Hej hej! Og så vil jeg slutte af for denne gang, så vi ses i næste video. Hej.